Okay, I'm so sexy and you're tired and pumping inside my veins. Oh, give it up for turn the music up. I'm losing all control. Okay, vi er klar. Og Andrea, hun vil også gerne sige hej nu, fordi at... Hej. Okay, og det første spørgsmål er fra Natasha Kromus. Hvad er det bedste, drenge? Det bedste? Det er... Altså, det er sådan... Jeg synes, det er meget sådan... Altså forskellige dreng for drengene. Ja, men de er meget sådan stille og rolige. Der er ikke så meget drama og alt det der. Næste spørgsmål er fra Emil Munk. Er sixpack et turn on? Ja, det er det. Ja. Okay. Vi vil lave en lille hilsen til Emilie Kausholt. Vi vil godt sige, hej Mille babe. Hej baby Mille, du er mega sød. Skal vi sige, hvad vi synes om hende? Det ved jeg ikke, vi skal bare lave en hilsen til. Okay, det her det er en hilsen til dig. Og vi sætter pøs. Og så spørger hun, hvad vores yndlingsret er. Sushi. Og så Abercrombie eller Hollister. Abercrombie. Og pink eller lilla? Pink. Vi har helst spise hundelort eller gå uden tøj i skole. Altså, Michael var vant til at gå uden tøj i skole, så... Ja. Yeah. Jeg går naked. Det har jeg godt lide. Ej, jeg vil... I skal godt gøre. Selvfølgelig spise en hundelort. Altså, at gå uden tøj i skole, er det en hverdag? Altså, ellers skal du bare med op i weekenden, jo. Så skal du stadig pige, så må du se dig. Folk ved, som bor der sådan, der går lige sgu da lige en nøgenpige der, hva'? Det er meget hyggeligt. Ja, okay. Men der er en hundelort, det er virkelig så ulækkert. Hvad siger du? Altså... Egentlig ikke også, så uden tøj. Du kan jo godt have noget andet på, det må bare ikke være tøj. Nej, hun bøjer dem altid lige til sådan, så det er sådan okay. Altså. Okay. Jeg ved det ikke, næste spørgsmål. Tobias Grønnebæk. I får begge 20 kroner, hvis I svarer korrekt på det her spørgsmål. Hvad er 10 cm langt hernede og gør kvinder tykke? PS skylder begge 20 kroner i Shopkjert. Tobi, desværre, du har lavet det med os før, og det er Snickers. Og der har du ikke set komme, hva'? Så jeg glæder mig til min 20'er på mandag. Jeg glæder mig også til min 20'er. Nikki Champ Mortensen, hvad synes du om mig? Synes du er sød, Nikki? Jeg nikker bare. Hvem scorer flest drenge af jer? A. Hun er sådan en lille scoretrol. Hvem er højst? M. Det er godt. Det er klamt. Det er godt. Det er klamt. Hvem er den lækreste dreng i Sorø? Den glemte vi faktisk lige at finde ud af, at vi startede videoen. Andrea. Michael. Vi ved, det her det er til Nivi, fordi han har sagt, at vi skal danse vores video. Vi er ret gode dansere, det er vi faktisk. Nej, her. Nej, det skal bare være hernede. Julie Pag, hvad er det vigtigst for jer? Udseende. Okay, det vil jeg ikke sige. Ja. Hvad så? Hvad er vigtigst for jer? Udseende og personlighed? Det er personlighed. Fordi at hvis de... Jeg glemmer mig godt det her. Fordi hvis de er irriterende, så holder det jo ikke så længe. Så du har selv arbejdet lige over i smart. Okay. Så kom. Læs. Hvordan ser jeg strømmefjord ud? Michael starter altså øjenfarve, hår, stil og krop. Skal jeg starte? Ej, det er nogenlunde det samme, er det ikke? Nej, men okay, men vi tager de brune øjne. Okay, det er ikke sjovt, når du siger okay, brune øjne. Brune øjne. Det er mørkt hår. Mørkt hår. Høj. Det skal højere end mig. Ja. Højere end mig, så dør jeg. Og højere end mig også. Og han skal gå op i, hvordan han ser ud. Skal pænt hår. Ej, det har vi jo sagt. Hvad er meget det her liste? Krop. Men der er godt at sixpack. Ja, og sådan muskuløs. Fordi at ikke sådan en lille svans, der ser mega klam ud siden af. Det er dejligt. Og så spørger... Nej, så spørger Dante Høst. Så spørger jeg, der er håber. Jeg spørger Dante Høst, hvor awesome er jeg på en skala fra 10 til 10? Dante
Det er spørgsmål, ikke også? Det bliver ved med at spørge om. Det vil være sjovt. Ej, ingen. Hvad er der? Jeg ryger ind i sofaen, det er dejligt. Okay, er du klar? Ja. Det der kan jeg jo ikke. Okay, hvem er en sejst, I kender? Det var Niki. Jeg tænker dig. Nej, det er hinanden. Jeg synes, det er Heidi. Vores klasselærer. Vi skal have de ninja-tricks med, kan du sætte dig? Okay, klar. Og you kan den med. Du vil ramme hovedet hver gang. Oh my god, du er klam. Hvad dræber dig? Det er så ret hyggeligt. Nej, men vi ser jo... Vi ser farvel. Vil jeg pizza? Stop. Farvel. Vi triller til os farvel. Farvel. Skal du sige farvel, Trille? Sådan. Kom her. Ja. Hvem er man? Andreas Lillebiber. Er det dig? Er det dig? Jeg læser farvel nogensinde. Farvel. Vi siger farvel. Farvel. Farvel, Bente. Farvel, Otto. Farvel, Randi. Farvel, Rudi. Farvel.